Kloning og transgene dyr. Hvad er kloning? Kloning er en proces, hvor et individ bliver lavet til to eller flere genetisk identiske individer. Kloning forekommer også naturligt i naturen. For eksempel så kloner visse dyrearter sig selv, som dafnier, og bakterier gør det, og samt enkelte plantearter, som for eksempel jordbær. Det er også kloning, når vores celler i vores krop deler sig i to ved hjælp af mitose. Der findes også forskellige former for kunstig kloning, for eksempel DNA-kloning, hvor man ved hjælp af PCR kloner en DNA-sekvens, så man får mere end en, eller terapeutisk kloning, hvor man producerer stamceller, men her vil vi hovedsageligt koncentrere os om reproduktiv kloning. Formålet med reproduktiv kloning. Formålet med reproduktiv kloning er at skabe et nyt individ med samme gener som det forrige. Det kan der være mange årsager til. Man har f.eks. spekuleret i, om man kunne genoplive uddøde dyrearter ved hjælp af reproduktiv kloning, eller om man kunne hjælpe truede dyrearter med at overleve. Men her der vil vi hovedsageligt fokusere på forsøgsdyr, hvor formålet med forsøgsdyr er, at man kloner forsøgsdyr, for at man får forsøgsdyr med samme gener, så de reagerer nogenlunde samme ens på forskellige typer medicin, og herved der minimerer man så variablerne, så man får et mere præcist forsøg, og derved også får bedre resultater. Udførsel af reproduktiv kloning. Måden hvorpå man laver en kloning er, at man tager et æg fra et vilkårligt dyr. Her der fjerner man så cellekernen, og så har man så sit hjælpeæg. Nu tager man det dyr, som man gerne vil klone. Hvis det er et voksen dyr, så tager man bare en vilkårlig celle, f.eks. en hudcelle. Men hvis der er tale om embryokloning, hvor man kloner et dyr, som stadig er på stamcellestadiet, kan man kalde det, altså hvor der ikke er nogen celler, der er specificeret sig endnu, så sprætter man den her op, og så tager man en af de celler. Nu har man så sine donorceller, og hvis man skal gensplejse sit forsøgsdyr, så vil man gøre det nu. Og nu tager man så kernerne, og dem sætter man så ind i den tomme ægcelle, og her det puttes så i et og det kan ske på flere måder. Enten så kan man sprøjte kernen ind ved hjælp af en lille bitte kanyle, eller også så vil man lave en fusion af de to celler ved hjælp af noget elektricitet. Herefter så lægges den nye celle i cellevæske, eller i et vækstmedie, hvor cellen så deler sig selv, indtil der er 16 celler, som så er et embryo, og det indsættes så i en rugemor, og efter normal rugetid, så fødes der sådan en klon. Kloning i praksis. I praksis er det meget svært at få en kloning til at lykkes, og kun 1-3% af alle kernetranslationer ender ud i et klonet dyr. Derfor så bruger man ikke kloning i den almene avl, men man bruger det kun ved fremstilling af medicinske dyremodeller. Der er også lavet en lov i Danmark om, at kloning ikke må misbruges, og at det kun må bruges med medicinske formål for øje. Diskussion. Fordelene ved at klone forsøgsdyr er, at man får en bedre variabelkontrol, altså herved får man også bedre forsøg. Og så kan man jo også sige, at kloning hjælper mennesker i og med, at vi undersøger sygdomme som f.eks. Alzheimers. Ulemperne kan være, at det koster mange ressourcer, altså der er meget arbejde i at lave de her kloner. Samtidig er der høj dødelighed for klonerne. Klonerne er heller ikke nær så stærke som det originale dyr, da de allerede har slidt deres DNA en lille smule. Den her svaghed, den kan forårsage en fejlkilde, altså fordi de ikke kan tåle medicin i samme omfang, så kan det måske give et lidt for dårligt forsøgsgrundlag. Kloner har også tit misdannelser i form af overvægt eller forstørret lever eller forstørrede organer i det hele taget. En anden ulempe ved klone er, at selvom man regner med, at man får et præcis kopi af det originale dyr, så har det faktisk vist sig, at generne udtrykkes forskelligt. Selvom to dyr har de samme gener, kan det godt være relativt stor variation, f.eks. på de to køer heroppe til højre. Når man snakker kloning, bliver man også nødt til at vende den moralske og etiske del af det. Om det er okay, at man gør sig til herre over andre dyr, og man for eksempel forvrænger livskvaliteten af andre dyr med misdannelser og overvægt og forstørret lever osv. Så kan man stille sig til spørgsmål, om det er i orden
om man gør sig til herre over andres liv, eller om målet, i og med at man hjælper mennesker, simpelthen helliger midlet. Man må også vurdere, om kloning kan misbruges. For eksempel af mennesker, der gerne vil genskabe vigtige mennesker, eller hvis man gerne vil lave en krop med reservedele. Heldigvis er det sværere at klone mennesker, end det er at klone dyr, og det er også blevet gjort ulovligt. Men derfor er det stadigvæk en vigtig overvejelse at gøre sig. Hvad er transgenetik? Transgenetik er dyr, der har fået indsat et andet dyrs gen i deres arvemateriale. Det kan fx være et gen, der gør, at geder producerer mælk med et bestemt protein, eller at laks vokser meget hurtigere, eller at mus kan lyse. Formålet kan være mange ting, men her vil vi koncentrere os om forsøget på Forlum. På Forlum gensplejser de grise, for at de har større sandsynlighed for at få en bestemt sygdom. Det gør de for, at de kan teste forskellige behandlingsformer for den her sygdom, og herved kan produktionen af forsøgsdyr effektiviseres, da man får avlet færre raske grise. Metoden ved gensplejsning. Metoden er enkelt set, at man tager et gen fra en art og indsætter det i en anden organismes arvemateriale. I vores tilfælde er det et gen, der øger risikoen for en helt bestemt sygdom. Mere specifikt set er gensplejsning en relativt kompliceret proces. Det man først gør, er at man isolerer DNA'et fra den celle med det ønskede gen. Herefter sætter man restriktionsenzymer til at klippe DNA-strengen over. Restriktionsenzymer klipper DNA-strengen over ved helt specifikke DNA-koder, så ved at kende DNA-koden på genet, kan man klippe en helt specifik DNA-sekvens ud. Når man så har det ønskede gen, kopieres genet ved hjælp af PCR. Denne proces kaldes også DNA-kloning. Herefter tager man den cellekerne, altså vores donorceller, som vi ønsker genet indsat i. De åbnes ved hjælp af restriktionsenzymer, og DNA'et indsættes og sætter sig fast ved hjælp af dets klæbrige ender. Nu har vi vores cellekerne med vores ønskede gen indsat. Herefter udføres resten af processen ligesom ved kloning. Kloning af transgene dyr. På Forlum gør man det, at man tager celler fra en voksen gris og isolerer kernerne. De her kerner gensplejses så, og de gensplejsede kerner sættes ind i tomme ægceller. Nu dyrkes ægcellerne in vitro, indtil man har embryoner bestående af 16 stamceller. De her embryoner indsættes så i rugemødre, og resultatet man ender ud i er så en gruppe smågrise, alle sammen med stor sandsynlighed for at få en bestemt sygdom. Det kunne fx være Alzheimer's. Fordele og ulemper ved transgene dyr. Fordelene er, at det effektiviserer forskningen af en bestemt sygdom, og det sparer ressourcer ved, at man ikke skal avle så mange grise. Man bliver også nødt til at vurdere den etiske og moralske del af gensplejsning. Om det er okay at ændre på dyrs gener for sin egen formål, og om man kan tillade sig at tilføre dyr smerte i form af genetiske sygdomme, eller om det simpelthen ikke er i orden at udnytte dyr helt generelt. Man kan jo sige, at det hjælper mennesker, og så må det være op til hver enkelt person at vurdere, om målet helliger midlet.